års tid, fra han sprang lige pludselig. Og Baskim Kadri på venstrekanten. Det er et schweizisk hold, som spiller hårdt. De har fået 35 kort i kvalifikationen. Et schweizisk hold, som er meget holdbetonet. På det danske, der ligger man selvfølgelig også meget mærke til det kollektive, men der er altså en spiller, som funkler lidt mere end de andre. Han er godt arbejder Mike Jensen, Daniel Vass, Christian Eriksen. Christian Eriksen spark med venstrebenet. Glimrende dansk spil. Her efter 6 minutter. Gode kombinationer. God bevægelse. Jeg synes, det kan se lovende ud, hvis de kan spille op igennem ledene. Og så vi allerede nu et lille samspil som imellem Nicky Bille og... Frem mod Christian Eriksen, klubkammeraterne fra Ajax. Bøjelsen fik de sidste 6 kampe i turneringen. Og det er ikke en super aflevering, den blev lidt for lang. Nicky Bille, Christian Eriksen. Christian Eriksen. Kasper Poulsen. Eriksen igen. Med boldtab. Bille. Eriksen igen. Nej, det var ikke særlig smart. Christian Eriksen. Trækker Christian Eriksen. Og muligheden for venstrebenet fra Daniel Vass, og så en afslutning der. Uventet finte, kan man sige. En skråt tilbage. Det er der, vi kan blive farlige, og det er ganske udmærket forsøg. Christian Eriksen her. Ind mod kassen, lidt for tæt på Sommer. Og så får den en på og snittet, men så kan det kan skabe, hvad kan man sige, nærmest turbulens ind i straffefeltet, når den skal igennem så mange spillere. Ja, den er meget god fart på os. Meget god fart. Men jo, en anelse for tæt. Vi har ikke set en Nikolaj Bøjelsen komme med frem. Vi har ikke set en Mads Finger komme med frem, som egentlig er to af de våben, som vi gerne vil, så vi kan få vores fløje med ind. Det bliver for små områder for vores fløje. Og til noget, vi ser her. Er vi lidt, og synes jeg får en Mike Jensen. Christian Eriksen i kamp med Lustenberger. Christian Eriksen. Der kommer Jesper Julskov. Kasper Poulsen. God kamp af Sanka og Bjelland. Ja, absolut. Den, hvor han kan sparke fra. Christian Eriksen. Oj.